8, og sådan her lød det i TV-avisen den 27. juli sidste år. Store politistyrker kom 5:30 i morges rundt ind og fjernede aktivisterne fra bjerget af trådningsmaskiner. Vi har jo heldigvis folk derude også, og de er mere lidt for dårlige, så der er lidt derude. Så kampen den fortsatte ude i plantagen. Men selvom flere aktivister forsøgte at stoppe fældningen ved at kravle op i træerne, og dem til sidste prøve at stå, det er stadig på. Så vil politiet alligevel hurtigt kontrol over situationen. Politistyrken på op mod 100 mand hjælper området indtil første fase af træfældningen er færdig sidste uge. Der var gang i den på TV-avisen her i Østrig Plantage, men når man finder træer for at gøre plads til et stort vindmølle-testcenter, så skal man kompensere ved at plante nye træer andre steder. Og det gør staten så blandt andet ved Tinglev, hvor den største statsstøttede privatskov skal plantes. Hele 100 hektar svarer til ca. 200 fodboldbaner. Plantningen af træerne er netop gået i gang, og det tog min kollega Lars Jørgen ud og se på. Når jeg kigger mig omkring her på marken, så er det ikke et almindeligt syn af marken. Det er ikke sådan en brun jord overflade. Det er nærmest helt orange, som om man stod i mørket. Så er der mine små træer, der stikker op her i 20-25 cm højt af forskellige slags. I fjernet kan jeg se en traktor, der kører en speciel fuglevæg, hvor der sidder 3 mænd og planter små træer. Skovrejsningskonsulent fra Danmark, Martin Hansen, hvorfor ser det ud som det gør, det vi står og kigger over her? Ja, men altså, jorden den er blevet dybt, og det der kunne nok komme ned for 4 cm dybde, så det har ikke set lys i mange år. Og det er meget let, det der er kommet op her. Det du tænker om, der er sat, det er gamle havbrug meget af det. Og ellers så er der jo i sammenholdninger, der er der noget nok stadigvæk. Men ellers er det meget varieret, det der er. Men hvorfor har det været nødvendigt at pløje helt til 80 cm dybde? Det vi får hentet op her, det er fuldstændig fri fuglefod, så sejlen de er vedligeholdelsesfri efter der er plantet her. Når jeg kigger mig omkring her, så er det jo faktisk sandfarvet af sand, som du siger, så langt røde rækker nærmest. Hvor omfattende portioner af skovrejsning? Jamen den her skovrejsning, det er Danmarks største globale skovrejsning, der er lavet, og det er lavet nu her. Og hele arealet, det er på lige over 100 hektar, så det er rigtig stort. Og der kommer mange træer, der kommer omkring 360.000 planter i det projekt her. Det er jo en slags erstatningsskov for plantagen i Østrig i Nordjylland, der blev udviklet sådan en skov med til. Nej, Østrig plantage deroppe, den var meget præget af monokultur, altså hvor det var en art, der var. Det er noget helt andet, der bliver lavet hernede. Det er overvejende løvskov med mange forskellige arter i, og med et skovhul hele vejen rundt med 10-12 forskellige arter i, fordelt på forskellige højder. Altså noget helt lavt, og noget mellemhøjt, og noget højt. Så men når vi står på den jordbund, som gør her til meget lidt jord, så kommer vi ikke helt udenom om nåletræerne. Så der er nåletræer inde også, men også i blander, ikke nogen kultur. Men som fagmand, så vil du så vurdere, om det bliver en bedre skov, der kommer her? Det bliver bedre natur, og det bliver meget sjovt at få folk ned og se det projekt, der kommer hernede. Dem, der kender udsigter op, og så se, hvad der kommer hernede, fordi det er meget bedre skov for naturen og for publikum, og også på længere sigt. Altså der er både bøger og hovedtræer, der er is og hovedtræer, lidt der skovfugl og lærk. Der er meget mere forskelligt der. Men der går nogle år for sådan rigtig gennem skov. Det skal lige blandes først. Hvad er det for noget arbejde, der skal i gang med? Det vi så kigger på nu her, det er plantemaskinen, hvor de sidder og planter planterne og sidder og blander den indbringelsesbeskyld, der skal være lige det her operationen her. Der sidder jo 3 mand bag på den, og der kommer nogle små biptoner frem. Hvad betyder det? Ja, biptonerne, det indikerer, at de skal til en plante i jorden, fordi det skulle gerne gå op med, at det er altså planter, der er beregnet til arealet, det rent faktisk passer. Og så har de regnet ud, at jamen, der skal så også mange planter i, og der skal stå så også mange, vi skal stå med den og den planteafstand. Og det skulle gerne passe med, at de alle sammen lige sætter en plante i, når bilet det kommer. Ellers så går det ikke op i sidste ende. Nu er de jo i fuld gang, hvornår du er færdig med at få plantet det hele området. Jamen altså, den kadence, de kører med her, der kører de med en 13.000 planter om dagen, og til 360.000 planter i, så skal man selv prøve at lave regnestykket.
Men det behøver du slet ikke, for Lars Hjort, der er lavet indtaget af, han har haft gang i lommeregner, og det bliver til cirka 28 arbejdsdage. Har du lyst, så kan du gå ind på vores hjemmeside, dr.dk/P4 og se billeder af træer og det hele. dr.dk/P4.